Hej, velkommen til en video. I dag skal vi teste ting fra Italien og så en ting fra Indien. Så lad os bare komme i gang. Og det første vi skal smage er det fra Italien. Og den første ting det er sådan nogle her. Jeg skal lige prøve at se om jeg kan udtale det. Limoncello. Jeg ved ikke om det er rigtig udtalt, men ja, dem skal vi i hvert fald have testet. Nu er sikkert smadret den. Okay, så de sådan ud. Sådan her. Okay. Okay, så de ser sådan her ud. Okay. Jeg skal teste dem. Okay, så jeg ved, førsmagen, den er faktisk sygt god. Men eftersmagen, jeg ved ikke lige, om jeg er helt så vild med den. Jeg tror, jeg vil rate den 7 ud af 10. Okay, og så nummer 2 ting, jeg skal teste af dem her. Og jeg har ingen anelse om, hvordan du udtaler det der. Der er i hvert fald med Arancia, Vaniglia, Kakao og lemone. Jeg ved ikke, om det udtales rigtigt, men ja. Jeg er bare ikke for at ødelægge den her, virkelig for det sløjfe. Jeg fik den simpelthen der, så lad os åbne. Okay, I får lov til at se først. Okay, jeg skal prøve at gætte, hvad for en smag der er, tænker jeg gør. Okay, så er vi sammen med en gul en. Det må næsten være lemon. Det tror jeg også, fordi det der må være lemon, det der må være kakao, det der må være vanilje, det der må være appelsin. Og lad os starte med den med limonade. Citron. Det ser jo virkelig lækkert ud, hva'? Okay. Det ligner sådan en Oreo-is indeni. Jeg æder ikke alt. Den kunne jeg ikke lide, så nu har jeg fået en skraldespand. Også nogen kunne skraldepose herover. Men den her, den giver jeg 2 ud af 10. Den kunne jeg i hvert fald ikke lide. Så er det den her. Hvad er det? Kan det ikke være, det står på? Nej. Okay, det er med vanilje. Den håber jeg er lidt bedre. Det ser bare det samme ud. Der er sådan nogle der i. Tror jeg ikke lide. Okay. Ja, den kan jeg heller ikke lide. Den kan jeg heller ikke lide. Kom. Så er det, jeg tænker, vi slutter med den med kakao. Så den med appelsin. Okay, den her. Ej, og det ser bare det samme ud indeni. Det her.
Jeg glemmer at give den her. Den her er nok 3 ud af 10. Det her 3 ud af 10. Den er ikke værd en citron, men den kan jeg i hvert fald heller ikke lide. Det smager sådan af det samme, og så ser det bare sygt klamt ud. Okay, den sidste. Den har ikke den samme farve som de andre. Men selvfølgelig ser den sådan her ud indeni. Okay, før smagen var okay, men så 3 ud af 10. Så alt for det her. Hvad? 5 ud af 10. Jeg giver det ikke mere. Der var ikke engang noget af det, der smager godt, så den kan jeg ikke anbefale, hvis I skal til Italien. Og sorry, hvis det er jeres yndlingssnack, men det er ikke lige mig. Okay, altså det sidste, vi skal prøve, er det her fra Indien. Det hedder Namkeen. Mahalakshmi. I hvert fald, ja. Og det er sådan, at de ser ud. Okay, lad os få den. Jeg tror, jeg sagde sådan, det var bare overhovedet ikke. Okay. Hvorfor dufter de sådan lidt af nudler blandet med forårsruller, blandet med frikadeller? Ej, men hvis det ikke er noget slik, det er bare et eller andet grøntsag noget, så bliver jeg godt nok sur. Okay. Hvorfor er det stærkt? Jeg mener, hvorfor det er stærkt? Hvorfor er det stærkt? Altså, det smager fint nok. Det smager lidt forårsruller. Det var lidt mærkeligt. Så jeg vil nok give dem 7 ud af 10, fordi de er stærke, og det synes jeg ikke er særlig godt. Men voice crack. Men det var alt for den video. Vi ses bare i næste video. Forhåbentlig husk at smide like, husk at subscribe, og vi ses bare en anden gang. Hej.